Hej, og velkommen til et nyt afsnit af Jeppe går retro. Den her gang, der er vi stadigvæk i San Andreas, og vi hopper bare ind til Sweets med det samme. Sweet! Storebrors pige. Shit, where are all the homies at? Where are all the homies at? Så skal vi se 90'er-klodsen. Min første telefon, den var næsten lige så stor som den der. Oh, for sure, man. Hang in there. Jeg har også haft en telefon med udtrækkelig antenne, som bare var sådan en lille bitte tynd antenne, man skulle passe godt på, at man ikke knækkede. Det var noget lort, hvis man gjorde det. Right now. Hun fortalte mig lige, hvordan jeg kunne stoppe ham i, eller hvad med at stjæle en bil, hvis det ikke var det, jeg ville. At det er ikke så tit, at man render hen til en bil og begynder at stjæle den, for lige pludselig opdage, hov, det var egentlig ikke det, jeg ville. Så. Ej, hold nu kæft, det går ikke særlig godt. Den her bil, den ryger ret voldsomt. Åh, ud. Hvorfor kan jeg ikke sigte? Hvorfor kan jeg ikke sigte? That's my brother. Get a car, we'll meet you out front. Oh. Hvad laver han? Fuck, det ser underligt ud. Nå, ham om det. Det kan godt være, at det er strategisk dumt at vælge en bil, der allerede ryger, til at hente dem i. Nu får vi at se, hvor meget mere der ligger i den her mission. Øj! Hold nu kæft, mand, de er aggressive. Hey, nice cream win. She got a sister, CJ. You want her now? Oh. Det var ikke så godt gjort. Så er vi næsten hjemme. Yep. Hjemme til døren. Jeg synes, det var en pæn parkering. Selvfølgelig skulle hun lige have et klap i måsen der. Hey, I'm a Johnson boy. Hey, I got unfinished business. Big love. Jeg tror godt, jeg ved, hvad de skal ind og lave. Unfinished business, my ass. Det kan vi da også godt kalde det, men det kunne også bare være ærlig at kalde det, hvad det var. Er det nu galt med tiden? Det er sgu da træls.
Og der kom den nye her nu. Sweet, den prøver vi bare at tage så, hvis vi kan få lov til det. Det kunne vi. Cesar! Toddy, you're not listening to me, girl! And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cholo motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded, hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, girl. His name ain't Hernandez. Where's Leroy Lopez then? Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Nu må vi se, hvor meget der ligger i det. Om det er bare en ren kørsels. Kedelig kørsel. Det lignede næsten, de havde refleksveste på. Det kan være, de stod og ventede på at følge børn eller gamle damer over. Nej, selvfølgelig er jeg kørt forkert. For helvede. Og ind i et træ. Yes, sådan. Jeg glæder mig til, når man kan begynde at overtage neighborhoods. Og så alligevel, fordi så skal man tilbage og forsvare dem også og sådan noget. Men jeg synes, det er meget sjovt at køre rundt og overtage neighborhoodsene. Simpelthen bare køre ind og så begynde at skyde en masse fjender, og så har man klaret den. Det her, det er den helt fuldstændig legitime vej herhen til. Der findes ikke andre veje. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom Spring should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the SAs. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Jeg kan huske, at jeg har lavet nogle fede biler i. Det ser ikke så pænt ud. Det kan være, det er lige meget. Det finder vi ud af. Nå, jeg tror, jeg er nødt til at gå ind og reparere den igen, fordi jeg kørte den ind i væggen. Det var ikke så godt. Jeg har heller ikke parkeret sådan vildt flot lige der. Eller så skulle man bare køre herind uanset. For at man kan se, hvilke muligheder man har med at customize. Det er det nok. Nej, hvis bare jeg havde nogle penge, så kunne jeg gøre den sådan temmelig nice. Det har jeg bare ikke. Det må blive til en anden gang. Så må jeg bare køre igen. Get to Lowrider meeting! Nå. Jeg synes, han kører lige aggressivt nok, om den er. Oi.
Det er et rigtigt industrikvarter, det her. Der er ikke så meget at kigge på. Der er bare gråt i gråt. Unity Station. Ikke Union Station, selvfølgelig. Nej, det ville lyde for meget som den ægte vare. Unity Station. Så, SAS, where you at? So you think you can low rank? Well, let's see what you can do. Hey, Tom. Hey, man. I love bang. It's the only way to live. Muy bueno. Jeg tror bare lige, jeg holder den på de $50. Så vi se. Så skal vi have sådan en lille sweet mama med ind i bilen der. Så vi se. Nice. Nice. Eller great. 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 Nice. Det her, det er bare action-packed peewee. Jeg sagtens huske, at jeg også lavede det her det oprindelige spil. Og jeg synes, at jeg kan mindes, at jeg havde store problemer. Og hvorfor? Det skal jeg ikke helt kunne fortælle dig. Det her, det ligner da, at det går okay. Nu skal jeg heller ikke snakke for tidligt. Det skal nok blive meget sværere. Jeg havde en, der var dårlig. Åh nej. Var det det? Vandt jeg? Klarede jeg det? Det kan tæve. You're pretty good for a beginner, eh? You're pretty good for a beginner, eh? Ikke helt om han er mexikaner, eller om han er kanadier med det der Since we told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my sister. What's wrong with you? Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron. So chill the fuck out. I treat her good. No shit. Don't make it worse. Who's this pendejo? What? Pendejo. This is my brother. Easy, Holmes. He ain't from for det her spil lærte jeg for 10 år siden, at pendejo, det betyder dickhead. Det er, man kan ikke sige, at videospil, de ikke lærer folk noget. Jeg har lært et spansk ord af det her spil. Det synes jeg, det er et stor værdi i sig selv. That's right. You lucky sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Yeah, hardcore to the bone. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Åh, det lyserøde ur, jeg valgte. Det skinner virkelig ud, at han er en ordentlig gangbanger. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendall, she's happy with me, carnal. Carnal. Åh, ja. Det er helt så hjertet bløder, at man skal acceptere ham som sin svoger. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Yeah, maybe. Ooh, money! What's the point in drug money if you can't invest?
og med det her, så tror jeg bare, vi siger tak for, at du så med den her gang. Og så må vi se, om der ikke kommer et nyt afsnit også. Og så må vi se, om jeg overlever en køretur i den her bil, eller om det går helt skævt, og jeg dør.